Skøjten? De skrej på mig med dig. Jeg og Globalsofts bestyrelse har kigget på din seneste sikkerhedsrapport. Du beretter om et gammelt sag. Er det noget, du tager med? Jamen da, det er jeg bange for at gøre. Det fortælles, at stadig findes et enkelt musikinstrument på egen planet. Efter sigende skulle det være et sted kaldet The Place of Champions. Og en klar lysende stjerne vise vejen. En stjerne? Hvilken lysende stjerne? Der er kun én stjerne her. Og det er mig, The Killer Queen. Jeg, der bare var en simpel lille bifigur i et Globalsoft computerspil. Jeg, der formåede at overføre mig selv fra den virtuelle til den virkelige verden ved at uploade mig selv til at være min egen programmør. Jeg, der er 50% pixeleret, 50% menneske af kød og blod, men 100% ren ondskab. Der findes ikke noget musikinstrument, kan sjøbe. Og der er ikke andre stjerner på iPlanet end mig. To mere, tak. Men rebellerne er stadig en trussel. De tror fuldt og fast på sammenhånden. De der bohemians? Korrekt. Hvad er de mennesker, og hvad er det, de vil? De vil have det hele med dig. They want it all, and they want it now. De vil have deres bohemian rhapsody. Det er et forbudt ord, kommandør. Sådan en tilstand findes slet ikke. Nej, ikke nu, madame. Ikke nu, madame. Det er en myte. Et savn. Var det ikke netop dig, der aflagde en rapport om, at den euforiske tilstand, de leder efter, kun kan opnås gennem rock'n'roll music? Jo, det er det, de tror på. Men så bliver der jo ikke nogen bohemian rhapsody. For der er ikke ét eneste musikinstrument tilbage på planeten, de må øve kan spille på. Og de kommer aldrig, aldrig, aldrig nogensinde til at rocke igen. Smut! Og lad os så komme tilbage til det, der er Globalsofts egentlig virkelig vigtige formål. Nemlig den totale overtagelse af de søde små børn selv. Er der nogen, der tager notater? Skriv